DSU præsenterer. Det DFU laver, når DSU kæmper for klimaet. Igennem livet har du gjort, hvad du kunne. Og mere til, det ved jeg nu. Skønt midlerne var små, var dit hjerte rigt som få. Du var trofast og ærlig, håndfast og kærlig. Det tænker jeg nu på, så derfor. Kære lille mormor, tillykke med din fødselsdag. Fornægtelse løser ikke verdens klimaproblemer. I Danmarks Socialdemokratiske Ungdom anerkender vi de tusindvis af forskere, der siger, at klimaforandringerne er menneskeskabte. I DSU kæmper vi for en ambitiøs klimaaftale i København.